Velkommen til I Ramadans Tegn. Fred være med dig. Der er slægtninge, vi bare ikke har snakket med så længe siden. Vi har simpelthen ikke taget kontakt til dem, og de har ikke taget kontakt til os. Og det kan der være forskellige grunde til. Enten fordi vi ikke har tid, vi har rigtig, rigtig travlt, vi har glemt det, eller så er det fordi, de har gjort os ondt, og derfor så ønsker vi ikke at snakke med dem. I dag går opgaven ud på at udfordre dig selv. For Ramadan handler også om at genskabe kontakten til slægtninge, som vi ikke har snakket med. Det handler om kontakt, det handler om kærlighed, og det handler om godhed. Så opgaven i dag går ud på, at du tager telefonen og ringer til de slægtninge, du ikke har snakket med så længe. Det kan være 1, det kan være 2, men minimum 1 af dem. Og udfordre dig selv. Jeg er sikker på, at mennesker har svært ved at afvise godhed og kærlighed. Og hvis nu det er, at de lægger røret på, så har du gjort dit og forsøgt at genskabe kontakten. Og så kan du altså læne dig tilbage med god samvittighed. Vi vil rigtig gerne høre om din erfaring lige præcis i dag. Fortæl os, hvor svært eller hvor nemt det har været for dig at tage røret og ringe til nogen, du har snakket med så længe. Fortæl os, hvordan de har modtaget det. For vi kan alle sammen blive rigere af din erfaring, og vi kan kun blive klogere. Vi glæder os til at høre fra dig. Fred være med dig og dine.